Ja, så ja, det er for os. Så velkommen tilbage til Civilian Gamers. En lille bitte smule special i dag. Vi skal æde nogle chier. Vi skal æde den her. Vi skal starte med at æde. Jeg tjekker det her. ja, Vi skal æde en Deutsch chili. Den er nummer 3. det er en middel grad. Ja, Vi må se her. 3. Vi kan lige se. Jeg tror seriøst, de får gamle den her eller sådan noget. Se. Vi har i hvert fald bare Deutsch købt chili dem. nummer 3 der. Og så skal vi æde. Vi skal æde dem alle sammen, altså bare. Så tror jeg også, så skal vi også have den der Sante Fe. Ja, det er noget. Det er den her. Den der. Præcis den her. Yes. Og så skal vi æde jalapeno. Den kender I vel. En jalapenos eller en jalafucker. Yes. Fuck det. Det stinker. Jeg har fået lidt hår. Skulle lige siges. Hvad er der ellers? Der er en piri. Er det sådan her? Nej. Det er en sådan piri. Så er der en eller anden lort. Ja, vi ved En eller anden lort chili, som vi har er åbenbart ikke fået alle sammen. som enten er over skala eller under skala, så den Vi ved det faktisk, vi ved faktisk ikke, nej, de har ikke helt helt at sige ret. seriøst, det lover vi. Og så den her. Det er en Der habanero. Det er habanero. den allerstærkeste. Den der fucking chili. Lige der. Og så har vi faktisk... fucking der. Der er en mælk. Og det er nok nødvendigt. Okay, så gør vi. Lad os få en skål. Okay, Vi starter med den tyske der. en Deutsch chili. Okay. Vi skal have lige et stykke her. Du skal skære ind på midten af, så man også får kernerne med. Okay. Er det her lige et stykke, eller er det jeg egentlig ikke? Det er fint nok. Jeg er ikke vant til chili. Kan I se det? Nej, men den er for... Vi kan lige prøve at se her. I kan se. Sådan en her. Sådan et lille stykke her. Det er så stort. Men det er fandme nok, så vi bliver skræmt ihjel. Fuck, jeg dør det. Og vi kan overhovedet ikke klare chilier. Jeg har aldrig smagt chili, sådan en chili før, så... 3, 2, 1. Fuck. Jeg har slugt mit. Fuck, jeg slugt mit. Det brænder. Jeg rører. Fuck. For fuck's sake, det brænder. Og mælk hjælper lige 2 sekunder, det kan jeg fandme ud af. Grønt. Jeg ved ikke med dig, men det brænder fucking meget under min tunge. Nej, det har brænder mere for mig. Det er på tungen. Og det her, den her, det er fucking kun... Den mindste. Den træer. Jeg tror, jeg kun æder den der sygt stærke bagefter. Habanero. Jeg ved ikke. Men man bliver kraftet med sygt smadret. Mere mælk. Så vi har snart tømt en hel liter. Vi har tømt en hel liter. Jeg kommer til at få den helt op. Det brænder skægt for mig. Jeg glæder mig til habanero. Vi tager abonneringen. Ja. Så er vi tilbage med den her. Der er brød og brød og ved du hvad? Der er fucking ikke noget mere mælk. Vi har sådan en halv liter mælk tilbage. Og vi æder den her. Det er en 10'er på ranglisten og fuck og lort. Ved du hvad? Vi har lige... Jeg var ved at brække mig over den sidste der. Ja, det er fordi, jeg kan sige, Det var en 3'er på ranglisten. Jeg glæder mig til, hvor stærk den er, men jeg glæder mig fandme ikke til at spise. Nej. For
kommer. Jeg ved, det brænder stadigvæk. Jeg har altså på den her. Okay. Fuck that shit. Nå, så er det lige, jeg ved mig ikke. Jeg har fået meget luft med det helvede. Det er så fucking... vi skal lige den der bolle over, men jeg har en brødkniv i den her. Nej, vi skal ikke over, vi æder båndbollen. Okay. Og jeg så fucking helvede. Vi er væk. Det er godt. Vi er væk nu. Ja. What? Jeg mener ikke, vi er væk. Det er vel med for mig. Jeg skal hen og i dyb panik ved at åbne en mælk. Og jeg kan åbne, så jeg skarper den op. Det er renderet. Ja, så er jeg nødt til at stikke et par huller hernede. Lige her. Ja, det var en. Så det lige går hurtigere. Så. Men så er det tid til sådan lige. Fucker her. Fucking. Okay, kom. Fuck, altså, jeg gør det her, det er sindssygt. Drenge bliver. Jeg er fucking. Okay. Og den der skal fucking i små bidder. Mini-bidder. Der er jo helt kærne i en. Okay, vi er nødt til at skære ud i bitte små, hvis det er så stærke, som mange af de siger. Nej, det skal være mindre. Ej, kom nu bare. Jeg kan fucking ikke det der. Okay. Jeg tager ikke 2 stykker endnu. Okay, Så er det altså totalt det der. Nå ja, okay. Sådan her stykke af den der fucking kerne. Jeg ved godt, det kommer meget. Det er... fuck, jeg skider også. Okay, sådan en her tager jeg med... Okay, Jeg fik lige så er det tid for den. Vi er helt tæt på at spise den her. Ja, okay, det bliver fucking Kom, fløsset. ryk lige på her. Okay, drenge piger. Okay. Så det her nu. 3, 2, 1. Fucking lukket. Det er sgu da her, det er. Jeg kan sgu godt. Fuck. Au, fuck, jeg dør. De brænder. Fuck mine læber. Fuck. Hvad fanden gør vi nu? Stop optagelsen. Det der, det kan vi ikke.